Yes, vi har noget tabasco-sauce her, som vi skal drikke. Det er sådan en teske. Nej, det er efter mig, ikke også fint. Lad lige være med det der, jeg gider ikke have det på tøjet. Lad være! Sådan der, det er nok. Man tæller for din skæbæl. Nej. Tak, det er fint. Skal vi spise noget her med tabasco? Hvad får den klar? Ja, det er fucking meget. Det er ikke noget heldigt ned på dine bukser, mand. Er det stærkt? Nej. Og vi starter med Patrick, fordi han er mest. Okay. Ja, Patrick er mest. Patrick starter. Kære Patrick. Og så. Okay, så er det Jens. Ja, det smager Er I klar? godt. Det er Jensen. Det smager af gammel spejpølse. Han er min tur. Fuck, jeg skal nå at drikke. Fuck, det smager ulækkert. Fuck, det er ulækkert. Ej, jeg skal ved at brække mig, drenge. Ej, jeg går ikke. Ej, jeg skal ved at brække mig. Hallo, dreng, slap lige af. Jeg gider ikke. Ingen op til stærkt. Jens. Det brænder fucking meget. Ej, jeg er Hej. Kom nu, for helvede.